Det der musik. Jeg overvejer lidt at købe nogle pizza chips. Det er lidt råvarer for chips. Skal vi ikke købe sådan noget, der melder til 5 kroner? Melder og Mentos til 5 kroner på her. Mentos, slik i ruller. Så kan alle dem. Vi går. Hvad laver du? Så skal du ikke bare gøre sådan noget der. Og jeg købte sådan 2 Mentos. Hvad laver du? Det er sådan en dum måde, det er så det er pisse op på, mand. Du Det skulle være. Melder. Mentos. Åh, shit. For fuck's sake. Vi må ikke stjæle. Det er ondt. Ja. Første gang Viggo han bruger voks. Nej, det er faktisk ikke første gang. Jeg er faktisk mega pro-turbo. Jeg har smaks på. Fuck, du ulækker. Nu er vi inde i Fona. Og jeg overvejer at købe. Og der er der virkelig nøjere her. Det er det laveste keyboard, det laveste musemåt og det laveste mus. Det er fucking underligt. Og han er bare efterlignet mig. Det her, det startede jeg med at have. Den der mus, Jeg den vidste startede ikke, jeg du med at havde have. det der. Jo, du gjorde. Nej. Jo. Nej, jeg vidste ikke, du havde det. Jeg købte det jo. Ja. Ja, jeg vidste godt, at han havde sådan et der, men jeg vidste ikke, at det var det samme, jeg havde købt. Prøv at se her. Jeg havde det her til at starte, men så havde jeg også den der mus, og så har han købt det. Ja. Damn, it feels good to be a gangster. Og så. Laurits. Hvor? Vi filmer. Det ved jeg godt. Har noget at sige. Er det sjovt her i byen indtil videre? Ja. Nej, det tror jeg ikke på. Laurits. Boom Bob. Nu sidder vi på McDonald's, og jeg har købt 2 cheeseburgers. Og Viggo, han har købt sådan nogle chili cheese tops her. Sådan baby chili cheese tops. Han har købt 3. Nej, så har han også købt en cheeseburger. Og så Laurits, han har købt Chili cheese tops og en cheeseburger. fuck, er det der? Stor, ja. Sagde du cheeseburger? Er det der chili cheese tops? Ja. Okay. Jo! Det er sgu det samme. Fuck, jeg er uheldig, mand. Viggo, han synes chili cheese tops, de er stærke. Altså også min phone. Vi skal se, hvor hurtigt Laurits han kan alle sådan en chili cheese tops. Vi begynder. 3, 2, 1, nu! Og du skal sige, Man skal se sige, din mund. 6 sekunder. Kan du vise den? Vis den. Om. Okay. 8,99. 6. Shout out til Magnus Moon. Han er ikke på YouTube, men altså, han bedte om, at vi skulle vise, hvor at Willy Wonka-butikken den er hen. Kan I huske, der består? Så hvis I står her ved Fætter BR og Karma Joe og alt det her pis, så går I bare ud af den her dør her. Klar, Mentos. Jeg går ud af den her dør, så skal man bare lige herhen. Valrus. Der er Willy Wonka-butik. Ej, hallo. Vi fandt den der skraldespand. Og der er der bare røg i. Der er nogle cigaretter dernede, og de lugter bare. Fuck, Silas! Hvad laver du? Nu vil jeg sige. Jumat. Hvad skal vi sige? Viggo. Green screen. Laurits, han insisterer på at få en green screen. Ja, vi vil gerne lave fede videoer. Det er nemlig meget langt finde ud af. Det er green screen. Ja, det er dig. Jeg synes, det er fuldt. Vi kom lige hen i den her slikbutik. Altså, vi er mange slikbutikker. Og så fandt vi det her. Fuck! Det er en bowling. Det er en bowlingkugle for babyer af slik. Den køber jeg sgu. Køber du? Måske. Det kunne være den anden. Den er meget sejere. Skal vi gøre det? Jeg skal lige se, hvad den koster, tror jeg. Hvor er der trusser henne? Nu skal vi finde normal. Og det har vi meget svært ved at finde. Ej, det har vi ikke. Det er en joke. Og vi har købt... Og klokken vi har- klokken er 11.30. Vi har købt... Ikke sige, hvad det er. Vi har købt noget, og vi skal lave en challenge med det, når vi kommer hjem. Det er noget stærkt noget, det kan vi sige. Det er noget Det er noget, vi har lavet. Det er 2 ting, der er kombineret, så vi allerede har lavet. Ja.
Ja. Det kan vi sige. Okay, og den video, den ved jeg ikke helt, hvornår den kommer, men det kommer. Og senere efter den her. Ja. Okay, bare lige for at vide. Hvad skal vi bruge dem til? Vi fandt Endnu en bilbus-challenge. Det er godt nok meget billigt. Og laver til det her, ikke? Han er nemlig Han er nemlig i Foda. Derfor siger vi har lige købt slotsejs. Jeg købte sådan en stor en, og vi kunne have købt sådan en lille en. Kan I se forskellen? Ej, fuck, hvor nederen, men jeg mangler 5 Millioner. Nej, jeg mangler 500 millioner. 500 millioner er ikke ret meget arbejde, så. Ej, det kommer nu af. Hej, hej. Haha.